September Games 2020 var en rigtig sjov oplevelse, og vi prøvede mange øvelser, og vi fik en rigtig god og hyggelig eftermiddag ud af det hele vejen hen over september. Så, men lad os høre, hvad pigerne har at sige til det. Sofie, hvad siger du? Jamen, jeg synes også, det var en god oplevelse. Man fik rigtig meget ud af det, og det var sjovt at lave den næste fedt. Ja. Anna, hvad siger du? Altså, man fik oplevet nogle nye ting, man ikke har prøvet før. Så fik man også hygget sig lidt med de andre også. Ja. Man træner. Godt. Og Luna, hvad siger du? Jeg synes også, det var helt vildt sjovt også at prøve nogle af de ting, vi normalt ikke laver til træning. Ja. Og hvad siger Julie? Jeg synes også, det var rigtig sjovt at prøve noget nyt og spændende. Godt. Hvad siger Roberta? Jeg synes også, det var sjovt at lave stafet og kuglestød. Ja. Og hvad siger Josefine? Ja, det var sjovt, at den nye vi gjorde. Det var godt. Ja. Så vi håber jo, at Dansk Atletikforbund finder på nogle nye ting, vi kan prøve. Så vi satser på at være rigtig skarpe igen, når der kommer en forårskonkurrence. Så held og lykke til foråret, piger. Tak. Godt. Per